Jeg hedder Le Gammeltoft. Jeg har blandt andet radiostationen Heartbeats og pladeselskabet Sound of Copenhagen. Det er vigtigt for mig, at både mit hjem og mit kontor illustrerer en eller anden form for åbenhed. At det er nogle gæstfrie og varme hjem, som man ikke er bange for at bruge, men som samtidig er pæne. Jeg synes, det er sjovt at finde en original ting, om det er en stol, et bord, et billede, en vase eller noget helt andet. Og så give tingene noget nyt liv ved at sætte den sammen med noget uventet. Jeg elsker faktisk at indrette både derhjemme og på mit kontor. Og jeg leder altid efter ting, som har noget sjæl og som er lidt anderledes end det, som alle de andre har.